Ja, goddag. Velkommen til mit foredrag om min forskning på Institut for Grænseregionsforskning. Jeg vil gerne fortælle jer lidt i dag om grænser i det grænseløse Europa. Jeg begynder med et billede fra, hvordan det hele begyndte. 1920, Crusoe, grænsen mellem Danmark og Tyskland, er lige blevet trukket på den, ja, der, hvor den ligger i dag. Og der er en lille båd til paskontrol. Det spændende er jo, at det her er faktisk noget ret nyt, fordi den grænse, som vi, statsgrænse, som vi kender i dag med paskontrol og det hele, det er en opfindelse af det 20. århundrede. Inden 1. verdenskrig var grænserne i Europa forholdsvis åbne, og folk kunne ret frit bevæge sig over dem. Jeg vil så fortælle lidt om grænsernes funktion, og med funktion, der er jo den ene, at en grænse, det afgrænser noget. Det afgrænser os og de andre. Det er grænsens mening. Men jeg vil også, min pointe er, at grænser, det er sociale konstruktioner. Det vil sige, at der er ikke nogen naturlige grænser, men det er grænser, der er skabt af mennesker, og de afgrænser samfund. Og grænsen har en mening til at afgrænse et samfund, og med tiden får den en selvstændig funktion. Det vil sige, når man flytter en grænsebom, det betyder ikke, at grænsen ikke længere findes. Her har jeg så et kort, som vi alle sammen kender. Det er Danmark i dag med de klare grænser mod Skåne, Sverige og Tyskland, ikke? Der er en naturlig grænse, Øresund mod Sverige. Men så er lidt Bornholm, der ligger sådan lidt afsides, der kunne man lige undre sig over, hvorfor er det egentlig med. Men så er der måske nogen af os, der husker, at jamen, Skåne har det ikke også været dansk før i tiden, og så er der måske nogen, der husker også, at Slesvig-Holsten har det ikke også været dansk. Det er det så ikke mere. Så før jeg kommer ind på det der med grænsernes funktion og rolle, vil jeg gerne lige fortælle lidt historisk, hvordan får vi egentlig en grænse, og hvordan fik vi den grænse, vi har i dag i Danmark. Her er et kort fra jernalderen. Der er en masse forskellige bopladser osv. Det spændende er, der er et par volde også, og vi taler om en tidspunkt 600-700 år efter Kristus. Og det nederste der, Dannevirke, den kender I alle sammen. Ikke? Det er jo Tyros vold, ikke? Den, der afgrænser Danmark mod de onde sakser og tysker osv. Vi har så også samtidig to andre volde lidt længere op i landet, og de går ikke øst-vest som Dannevirke, men de går nord-syd. Så det der med at afgrænse Danmark fra de onde tysker, det måske var der slet ikke noget Danmark at afgrænse fra Tyskland dengang. Det er faktisk noget, vi ikke rigtig ved meget om, men det spændende er jo, at de der øst-nord-syd-volde er gået lidt i glemmebogen. Dem kender vi ikke ret meget til i Danmark og danske historiefortælling. Hvis vi så går til Slesvig-Holsten, det er jo så et godt århundrede frem der, 1544, en deling af Slesvig-Holsten. Den blev jo delt, fordi der var nogle kongesønner, der skulle forsørge os, og så delte man det bare op i forskellige kludetapper. Så vi har en masse af grænser i noget, der egentlig skulle have hørt under Danmark, og skulle være op evigt ungedelt, som tyskerne siger. Så grænser er meget flydende også her. Og så har vi selvfølgelig også noget med sprog, ikke? Når vi siger Danmark og Tyskland, så underforstået, i Danmark taler man dansk, i Tyskland taler man tysk. Her har vi så et kort over sprogforholdene omkring 1840. Første gang, man nogenlunde videnskabeligt har dokumenteret hjemmesproget i det sønderjyske og slesvigske. Og der kan vi så se det nordlige, det er sådan helt dansk. Her i byerne, der har vi sådan lidt blandet, og jo længere vi kommer mod syd, jo mere går det op til plattysk. Men vi kan også se, at det er ikke en klar grænse mellem det sproglige. Og når vi så går videre til folkeafstemningen, det er jo første gang folk kunne stemme, altså alle mænd og kvinder, der boede i landstingen, kunne sige, om de hellere ville bo i Danmark eller Tyskland. Og der har vi så heller ikke en klar, entydig grænse. Vi har nok ret høje danske stemmetal i nord, og så går det så lidt tilbage i syd. Men vi har jo pudsigt nok også her ude på øen før, der har vi jo også en del, der stemmer dansk. End der er flertal i nogle små landsbyer der, og på vestkysten af før. Så igen, ikke nogen klare grænse, og den grænse, der blev trukket her, ikke, det er jo dagens grænse, den svarer så nogenlunde til folkenes statsbestemmelsesret, men heller ikke helt nøjagtigt. Og det, jeg har fortalt jer, det har ført til, at nogle forskere mener, at grænser, det er historiens ar. Ikke? Det er resultat af krig, og det adskiller noget, som egentlig hører sammen, eller der har hørt sammen i historien. Men en anden punkt er jo også, grænser markerer nationens grænse mod andre nationer. Vi har jo ideen om en nationalstat, det er jo den måde, de fleste lande er bygget op, i Europa i hvert fald, og der har man jo brug for en grænse for en nation mod den anden, så begge nationer kan leve i fred og ro og udvikle deres kultur.
Ikke så? Og det betyder jo, og det er jo faktisk meget vigtigt den dag i dag, at en grænse markerer statens suverænitet. Ikke? Det vil sige, dansk lov, det går til grænsen. Ikke? Hvis vi har et folkestyre, altså et folk, der styrer sig selv, så skal man jo have også en grænse, for der kommer jo andre folk, de skal jo også gerne have lov til at styre sig selv. Ikke? Så i princippet har vi jo også brug for en grænse til at markere folkets suverænitet, og det giver sig jo udtryk i love, og i dag med den veludviklede velfærdsstat, vi har, er det jo også meget social sikring, pensioner, arbejdsmarkedsforhold osv. Det er jo alt sammen noget, der er reguleret inden for staten og dens grænser. Så hvis man nu vil samarbejde, for vi ved jo også godt, at det er jo ikke godt, hvis vi alle bare passer os selv, vi skal jo også samarbejde med de andre, så har man selvfølgelig altid haft udenrigspolitik. Det vil sige, at Danmark har samarbejdet med Sverige og med Tyskland, man har lavet traktater og forhandlet mellem regeringer. Det er så den traditionelle grænseoverskridende samarbejde. Men efter 2. verdenskrig fik vi jo EU, først fik vi EF, og så fik vi EU, ikke? Europæisk integration. Det vil sige, at statens monopol på udenrigspolitik, før var det kun staten, der bestemte i udenrigspolitikken, det er udfordret. Plus, at vi også har et bottom-up-proces, det vil sige, at der var mange lokale og regionale initiativer over hele Europa, der gerne ville samarbejde over grænser. Ik? Og der, det har så ført til, at vi i stigende grad, siden 70'erne faktisk, ved de tysk-hollandske og tysk-franske-svejtiske grænse, har fået noget, der hedder euroregioner. En euroregion, det er i princippet en grænseoverskridende region. Det er nogen, der går sammen, men det er ikke staterne. Det er kommuner, det er amter, provinser, det er stater. De laver en eller anden aftale, at de vil samarbejde, og så laver de en region. Hvordan fungerer så noget? Som regel har man et lille sekretariat, der er ansvarlig for driften. Man har en forsamling, men det er ikke parlament, det er ikke folkevalgt. Så langt er man ikke gået nogen steder nu, det tør man ikke rigtigt. Men man har en forsamling, hvor der er delegerede fra de forskellige medlemmer af kommuner osv., og man har som regel også et budget, man bruger til projekter. Og det her, det prøvede man så også her i Sønderjylland, eller Slesvig. Tyskerne ville gerne gøre det i 70'erne, der sagde danskerne nej, men i 1997, der oprettede man, eller man først diskuterede man det, men så oprettede man også en region, Sønderjylland-Slesvig. Og det var bevidst en hentydning til det gamle Slesvig, til hertugdommen Slesvig. Det var der så ikke alle i Danmark, der var vildt begejstret over. Ikke om nogen af jer husker den modstand, der var dengang. Det faldt så sammen med, at Danmark jo samtidig drøftede at deltage i Schengen-samarbejdet, det vil sige altså at ophæve grænsekontrol. Og det førte jo blandt andet til en demonstration ved grænsen. Så danskere, der var nogle danskere i hvert fald, der ikke syntes, det var en god idé, og der gerne ville bevare den der klare grænse til Tyskland. Hvorfor ville de det? Der var en frygt for tysk dominans. Den bliver historisk fortolket. Ikke? Man gik tilbage til 1864 og alt det, tyskerne havde gjort, men den var også helt konkret ved sprog, for eksempel. Man mente jo nok sønderjyder, dengang kunne alle sønderjyder tysk, så det var jo naturligt, at man ville snakke sammen på tysk, og alt skulle foregå på tysk, og var næsten ingen tysker, der kunne dansk. Ikke? Så man frygtede, at tyskerne af den vej kunne dominere samarbejdet. Plus, at man frygtede for, at de ville gøre indflydelse på Sønderjylland, og Danmark ville miste suverænitet. Så holdningen var helt klar blandt modstanderne, at man havde brug for en klar grænse for at kunne fortsætte det gode samarbejde. Så der var altså også mistillid. Nu skal jeg lige vise jer et par billeder af nogle danske og tyske politikere, der laver samarbejdsaftale. Det første er fra 1988. Vi har Christian Philipsen, amtsborgmester i Sønderjylland, og så har vi Henning Schwarz. Han var der ikke så længe. Han var dengang ministerpræsident i Schleswig-Holstein. Og de underskriver så det første grænseoverskridende udviklingsprogram i 88. Det er ret formelt her, ikke med sekretær og alt muligt andet. Et par år senere, 2001, godt knap 15 år senere, der har vi allerede en meget mere venlig atmosfære. Ikke? Det er den næste samarbejdsaftale på Okseøerne ude i Flensborg Fjord, og vi har Heidi Simonis her og Karl Holst, som skoler til hinanden. Ikke? Og hvis vi går endnu et par år frem, har vi Peter Harry Carstensen, som var ministerpræsident her indtil i juni, som hilser på sin gode ven Karl Holst, og de har det rigtig hyggeligt. Så der er virkelig sket noget, synes jeg, som de billeder viser, nemlig at de der politikere, de har kendt hinanden i god nok, i hvert fald i lang tid, og nu har de opbygget den tillid, som folket faktisk ikke har fået til hinanden endnu. Hvis vi går tilbage til 97 og de der grænsedemonstrationer. Så tillid er utrolig vigtigt i sådan noget grænseoverskridende.
Ja, men den, som sagt, Region Sønderjylland blev opbygget, den har eksisteret i 15 år, har også lavet utrolig masse ting, der er kommet et rigtig godt eller stort infocenter, Grænse hedder det, hvor folk kan få oplysninger om alt muligt, om pensioner, arbejdsmarkedsforhold, om hvordan de kan finde en samarbejdspartner, hvis de vil have en fra Tyskland eller Danmark. Og så det sidste store projekt, det var jo Sønderborg 2017, hvor Sønderborg prøvede at blive europæisk kulturhovedstad sammen med støtte fra samarbejdspartnerne syd for grænsen. Det blev desværre ikke til noget, men det er alligevel, jeg synes, det er et godt eksempel, hvordan man faktisk kan samles op om et enkelt projekt og virkelig sætte noget på benene. Det er så det ene. Det, der så ikke skete, det er alt det der med grænseoverskridende suverænitet, eller at Danmark vil miste suverænitet, eller at tyskerne vil blande sig i danske anliggender. Det skete ikke rigtigt, fordi der har grænsen faktisk været ret fast. Man har også fundet frem til, at der er utrolig mange grænsebarrierer stadigvæk for folk, der vil krydse grænsen. Det er ikke så nemt. Og de bunder i lovgivningen. Lovgivningen er meget forskellig. Vi har et universitetssamarbejde med Flensborg, som er ret administrativt omfattende, når man laver fælles studieordninger. Så det er næsten umuligt, fordi der er så mange forskellige lov, og der skal ændringer hele tiden på begge sider af grænsen. Vi har grænsependlere, og de kommer, altså, ja, det meste fungerer godt, men alligevel oplever de nogle barrierer. Med konto, med bankoverførsler. Hvis de bor i Tyskland, kan de ikke få dansk mobilabonnement. Sådan nogle ting. Altså, det er utroligt, hvor stærkt vores erhvervsliv, selvom vi jo taler om et indre marked, stadigvæk er fokuseret på grænser og på nationale markeder, og det gælder også for tjenesteydelser. Det danske byggefirma mener, det er næsten umuligt at deltage i nogle udliciteringer i Tyskland, fordi der er så mange formelle krav, som de ikke rigtig ved, hvordan de kan udfylde, og plus at de skal registreres, og at det er så omfattende byråkratisk. Så de er der endnu. Men hvad sker der så? Ikke? Altså, vi kan på den ene side konstatere, at lovgivningen er meget separat, men på den anden side er der i de sidste år sket utrolig meget med henblik på det folkelige samarbejde. People to people. Der er opstået utrolig mange netværk mellem forskellige organisationer, der laver projekter. Vi kan også se, at grænseregionen har været i stand til at agere som lobbyist i København og Berlin. Nogle gange ender sammen ved, at de vil have en ny motorvej ved Vestkysten, de vil have bedre togforbindelser, sådan nogle ting, hvor de kan blive enige om, at de faktisk godt kunne oprette noget, hvis de kom sammen. Plus at de, i hvert fald politikere i regionen, og til dels også folk i erhvervslivet, begynder at tænke lidt mere grænseoverskridende. Altså de får øjnene lidt op på, hvad der sker, og selv medierne er begyndt at overveje, om de skulle tænke lidt mere grænseoverskridende. Det er jo pudsigt nok, når man læser de lokale aviser i Flensborg og Sønderborg, så er der stort set ingenting i dem, om hvad der foregår på den anden side af grænsen. De er meget lukket der endnu. Jamen, hvordan vil de så gå i fremtiden med grænser? Grænser, der er jo selvfølgelig det der europæiske mål, at vi gerne skal have åbne grænser, vi skal have fælles marked, vi skal have integration. På den anden side bliver folk i de fleste europæiske grænseregioner opmærksom på, at der stadigvæk findes utrolig mange barrierer, der bunder ud i national lovgivning. Og det hænger jo sammen med, at staterne er jo meget forsigtige med at afgive suverænitet til EU. Det vil man jo, man skal jo selvfølgelig gøre det på en måde, men på anden side vil man jo gerne beholde det også, fordi det er jo lidt svært at forklare over for befolkningen, hvorfor man nu lige skulle gøre det. Man vil jo helt bestemme selv. Og det betyder jo, at grænserne også i fremtiden vil ordne samfundet. Vi vil ikke opleve det grænseløse Europa som virkelig grænseløs. I hvert fald ikke i vores levetid, vil jeg påstå at skønne, at man kan skønne. Og der er det jo meget afgørende mod social sikring. Det er jo den hele debatten om eurokrisen i dag. Det er jo, altså, hvordan skal vi være solidarisk mod folk i andre lande? Det er beredskab, altså en beredskab i de europæiske samfund til at være rigtig solidarisk med folk i alle andre europæiske lande, den er ret lille endnu, i hvert fald i længden. Man er nok solidarisk ved naturkatastrofer. Der giver folk gerne penge til nødhjælp osv. Men sådan den der fæste sociale sikring, velfærdsstaten, den er stadigvæk meget national. Og der er niveauet jo også vidt forskelligt inden for EU. Og selv hvis man tager Danmark og Tyskland som eksempler, er niveauet forskelligt. Og det vil det nok også være i fremtiden. Skattesystem.
Skatter er jo en måde at styre et samfund, og det vil folk jo helt ikke give op på. Altså, der er jo ikke, altså der, harmonisering af skatter sker jo ikke rigtigt nu, men på den ene side. På den anden side kan man selvfølgelig også sige, de der nye fedtafgifter, vi har fået i Danmark, og sukkerafgift osv., altså de der afgifter, der skal få os til at spise sund. Det er jo en god mening egentlig. Men de har jo ført til, at grænsehandlen vokser og vokser og vokser, og det ser jo ud nu, som om den lokale sønderjyske lobby og den politiske opposition i Danmark vil få regeringen til at standse det her. Det vil sige, at der faktisk kommer, måske kommer til en harmonisering, eller en, at i hvert fald man opgiver det der med, at vi sætter skatter op på usunde fødevarer, fordi så køber folk dem bare i Sverige og Tyskland. Men stadigvæk altså, man forholder sig jo til grænsen, og grænsen skaber et samfundssyn, fordi vi er indenfor på den danske side, og så forholder vi til det, hvad der foregår på den anden side. Det er så det, hvad der foregår i Tyskland, det er det tyske. Og derved skaber det et samfundssyn, som på den ene side er præget af, at vi ved forholdsvis lidt om det andet samfund. Vi kender vores eget så nogenlunde godt, men vi ved ret lidt om det, hvad der foregår på den anden side, når vi taler om socialsikring, om skolesystemer og så videre. Og det medfører så, at vi er sådan lidt indelukket i det samfund, vi lever i, som vi er konfronteret med, som vi skal fungere i dagligdagen, og som er karakteriseret ved, at den er begrænset af nationalstatens grænser. Og det vil nok også fortsætte med at være sådan, fordi de forandringer, der sker, det er slet med den der tillid, som jeg har vist her med politikerne, det var jo 20-25 år, og det var jo sådan en lille ting, det var jo kun tillid, det var jo ikke noget praktisk noget. Og vi har i dag mobile unge, vi har en mobil generation, men det er stadigvæk kun en lille del af samfundet, der er meget mobil, og der flytter sig rundt. De fleste, de bliver boende i det land, hvor de er født i, og de arbejder i land, og de flytter sig ikke så meget. Så de der processer til at skabe en grænseoverskridende befolkning, der virkelig sætter spørgsmålstegn på grænser, og vil gerne skabe sådan noget forenet grænseløst, det er lange processer, og det er jo meget usikkert, om de bliver til noget inden for den nærmeste fremtid. Det var det, jeg ville sige i dag.